Jeg hedder Ditte. Jeg er 36. Der står her, du 43. Jeg står 43. Hold op, tiden flyver. Nu er fredag, også for voksne. Jeg hedder Louise. Jeg er 43. Hej, var det blødt, mand. Det ser de ikke. Glæd dig til en ny komedieserie på DR1. Undskyld. Fælden er at tro, at man har ret til at være lykke hele tiden. Det må være din, ikke? Ja, ja, sådan. Nogle gange, så skal man ned. Bare ned med fladen, ned og spise op. Hvad fanden er det, hedder det der? Hvor man slet ikke har sex overhovedet, hvad det hedder. Det ved jeg godt, hvad det hedder. Det hedder parforhold. Ditte og Louise. Premiere 5. juni på DR1.